Den nutidige form for fajance, også kaldet stengodsfajance, blev opfundet i 1759 af Josiah Wedgwood i Staffordshire i England og spredtes derefter til hele Europa. Stengodsfajance minder meget om porcelæn, er baseret på en hvidt brændende masse og har klar glasur. Den brændes ved 1200-1300 grader Celsius og påføres herefter dekoration af underglasur og endelig glasur. Den anden brænding foregår ved 1000-1100 grader Celsius. Fajancen sindres kun delvis under brændingen og er derfor mere porøs end porcelæn. Den har ej heller porcelænets metalliske klokkelyd, men en mere dump lyd. Josiah Wedgwood var en begævelse inden for fajancen. Han indrettede sit første værksted i Burslem i Staffordshire og var rastløs i sine bestræbelser på at finde nye sammensætninger af farvede masser. Det nok smukkeste af hans opfindelser var jasperware, der var en lyseblå masse med pålagte hvide basreliefer. Staffordshire er og bliver Englands pottemagerprovins, hvor andre pottemager med større eller mindre held forsøgte at efterligne Wedgwood.